Det kan jeg ikke sige, jeg ved. Jeg skal bare lige sige til tilhørende her, at vi er på Ulveøen. Den her ø ligger midt ude i Klarälven. Og for et par år siden, jeg snakker lige med en nordmand nu her, for ikke så længe siden, og for et par år siden var der spor efter en elgkalv, der blev forfulgt af en ulv herude på øen. Så vi skal lige ind og se, om vi kan finde nogle spor herinde. Ja, se det. Hold da op, lige et øjeblik. Her har vi et ulvespor. Så Karl han har besluttet sig for at følge efter ulven inde i skoven et andet sted her. Jeg må hellere gå med, også med Sofie. Den dejlige aften ved Klarälven. Og bag den der lille høj sidder Sofie på potten.